Og vi synes, det er meget, Du skal ikke skubbe den. meget fascinerende, vores flamme. Den er sådan lidt sej i det. Prøv at se, guys. Det er virkelig godt. Den er aggressiv. Den er lidt sej i det, synes vi. Den er sej, men den er aggressiv. Low-key glitch in the Matrix herovre. Ej, voldsomt. Godt, jeg filmer det her, guys. Jeg skal hente min Mette, hvorfor er det sådan der? Jamen, jeg tror, det er fordi, der enten er nogle salte inde i, eller så ligger der et stykke, hvad hedder det? Det hedder PVC derinde, fordi det laver grøn farve. Sejt. Det er sejt alligevel. Men det lugter lidt som om, at der ligger noget derinde. Hvad? Den er på 50. Vi mangler 5 grader mere.